uden at resulme og røre sig over det hele. Og det er meget vigtigt. Især i forhold til, at de ikke skal sparke. Og det gør en kamel, hvis man ikke vender dem til, at man rører dem over det hele. For bare 3 uger siden, så ville jeg have mistet tænderne i overmunden, hvis jeg havde siddet her og gjort det her. Men nu har han fundet ud af, at det er sgu meget behageligt. Jeg ved godt, det er ikke alle arbejdspladser, den går på at gøre det her, men det gør det her.